Så er vi tilbage i Stilbjerg Put & Take. Sidst jeg var her, der fiskede jeg 4 timer uden at tage en fisk med hjem. Så i dag har jeg taget forstærkning. Jeg har taget min fiskemakker Bjarke med. Og så håber jeg, at vi fanger et par fisk. Det er især Sunshine Bass, vi går efter her til aften. Klokken er lidt over 7 om aftenen, så vi har købt 4 timers klippekort. Så lad os se, hvordan det går. Følg med her. Nå, så er vi klar til at kaste noget gennemløber. Jeg starter med en hvid pink. Også fordi, at vandet er lidt grumset. Så jeg tænker, at noget farve og noget synlighed skal det til. Så nu prøver vi den. Og det er en 3 grams Vestin D63 på en Vestin Street Stick 2-7 gram i kastevægt. Så må vi se, om det ikke giver på det, og ellers må vi bare skifte igen. Vi har både taget noget gummi med og noget flod, og jamen, vi har faktisk det hele, så de næste 4 timer skal give fisk. Lad os prøve at se. Jeg ved det godt. Jeg skal ikke fiske med UL. Jeg ved det godt. Men det er sjovt. Nu kommer der også en, hvad hedder det, en fangst med det samme, kan jeg mærke. Du har store gang med også, ikke? Ja. Har du bombarder også? Ja. Har du det? Ja. Må jeg sætte den op til bombarder? Ja, ja. Er det flydende eller flydende? Jeg havde det, der er samme der. Jeg tror, det er flydende, jeg har på flydende bombarder. Og ellers har jeg også glas med. Jeg venter lige lidt, så var det et ret kontant nap der. Nå. Så det du siger, det er, at der er fisk her, ikke? Han har fået også. Han har fanget, ja. Jeg Men det er jo det. Altså, inden for de sidste par dage, der er der flere hundrede kilo fisk, der bliver udsat. Så igen, det er nok fiskeren, hvis ikke fanger noget. Det vil sige, det er han absolut en af de farver, jeg havde. Som du havde allermest? Ja, jeg fisker aldrig med den her farve normalt. Nej, men det skal der også være plads til. Men lige nu er der ingen aktivitet, i hvert fald på overfladen, så det er jo lidt svært at se, hvor fiskene de er. Og man kan heller ikke se den her om aftenen, så jeg tror, det er en god idé lige at gå rundt om søen og så prøve lidt forskelligt af. Og jeg har valgt at bruge lidt mere hissigere gennemløber. Jeg tror, det hedder Tropic i farven. Og det er for at se, om det giver en eller anden form for reaktion. Inden vi går over til lidt mere mørkere farver her til aften. Det er selvfølgelig også svært at kaste i modvind med de her mikroblink der, men det er nogle af de forhold, vi har at arbejde med. Sådan. Det er en bas. Tror du, det er en bas? Det er en bas, det kan jeg mærke. Fordi den går så meget mod bunden. Ja, det er det. Fedt. Så er der Sunshine Bass. Hvad siger du? Ja, det var bare bundstærk. I forhold til noget. Det er jo ren muskel, det her. Er det ren muskel? Jamen, det er det. Men det er
længe på uden mod her, så det er mere værd. Fuck, den er grande. En af de gode. Og kom herover. Er du sikker? Ja, ja. Kom så. Ikke det der hovedryst, der gider det ikke. Så den presser både bremsen og hjul, eller stangen. Så hvis du lige pludselig får en stange ind i hovedet, så kan der af det. Og så. Nej. Kan tage det og dyr. Sådan. Oj. Ah, der er noget vægt i den der. Værsgo. Fuck, den er fin. Kan du deal with den? Ja, det er dig, der skal æde den. Skal jeg æde den? Ja. Ej. Du skal nyde det. Den kan du både stege for panden. Jeg går lige sådan der. Nu skal jeg lige. Har du ikke en gokker? Jo, den er i, den stikker ud. Lige den blå. Ja. Den skal nemlig. Den er lidt mere. Nå. Ja, ja. Det er jo den fisk. Så fint. Det er faktisk slugt. Den er bare slugt, den der. Sådan der. Ikke dårligt, ikke dårligt. Ved du hvad? Ved du, hvad det betyder? Det betyder, at der er fisk. Og at det ikke er en nultur. Det er rigtigt. Og nu prøver vi det samme som Bjarke med at kaste flot midt på søen. Selvom det også giver en sunshine bass herover. Kunne være sjovt at prøve at fange sådan en også. Den har jeg ikke fanget endnu. Det er håndfiskeri for de fleste, det her. Det er også dovenfiskeri, altså. Jo, men bagisk er drømmefangst for mange, der fisker ørder. Det er også fordi, den er relativt ny. Hvad, det var ikke sidste år, det startede med at komme til Danmark i danske put in takes. Så kan de ligge og flyde efter hinanden. Ja, om kap. Men det er sjovt, når vi tog ud af fisk, så er det sjældent, vi får en nultur. Hverken på kyst eller i put in take. Men hver for sig, det kan vi ikke finde ud af. Den der? Ja. Ja, jeg tror, den er tæt på de to, for den er godt nok tyk, da. Den vi fangede den anden dag, den var nemlig to. Ja. Ja, det er. Det var dagens første sunshine. Den ser fint ud. Hvor langt? Hov, så. Nu er der naps herover. Der er noget, der piller ved min prop. Klokken 7 har vi, så vi har brugt 2 timer nu. Halvvejs. Oh, det kan vi godt nå at tage i hvert fald 1 eller 2 dage. Ja. Det skal vi ikke nå. Nå, du har allerede sendt en snap. Selvfølgelig har jeg det lidt. Of course, of course. Men ja, det er ikke den fedeste fisk at være. Hva? Det er ikke den fedeste fisk at være. Det er også en af de ting med at komme ud i naturen. Ud, ja, og nyde den, som den er. Ja, men der er godt nok, der er mange lige sådan, hvad så hvis det regner, gider du så overhovedet af stedet? Ja. Bombardo. Bombardo. Har du den? Ja. Ej, det var godt. Jeg sagde sådan noget, men ikke går. Skal du lige have hjælp til nettet? Er det nørret? Ja. Jamen sådan kan jeg et nice krav på. Okay, kom. Ned med ikke styr. Ej.
Men den kan plaske. Hold da kæft. Den mener det virkelig. Kom ind. Det er putfiskerne på høj plan, det her. Det er putfiskerne på høj plan. Nå, nu går jeg tilbage til min prop, som bare ikke vil noget som helst. Den er inde i tasken foran. Nå. Jeg må hellere lige vaske den tanke også. Den blev lidt mujret. Det er lun, ikke? Er det død, det er varmt. Det er man skulle bade, mand. Ja, det kunne være. Hvis man vidste, det var ren vand, så kunne man da ikke stadig. Ja. Ja, så det giver god mening, at fiskene søger ned til bunden, ikke? Hvor der er køligere. Når det er så varmt. Nå, beklager det dårlige lys, men det blev til en sunshine bass og en regnbåder i dag. Og begge fanget af Bjarke. Så hermed er det Bjarkes fiskekanal fra nu af, indtil jeg begynder også at fange noget. Tak fordi I så med. Hvis I har interesse inden for fiskeri, så husk at følge her på kanalen. Og ellers ses vi i næste video. Knæk og bræk.